I Danmark har man ingen fastsat grænse for, hvor store omkostningerne på et lån må være, og derfor var det helt okay-dokay, at lånvirksomheden med det troværdige navn Turbolån tilbage i 2000... Tilbage i 2016 udbetalte et lån med en årlig omkostning af procent, også known as OOP, på 759,79.